Igen i nat har der altså været voldsomme optøjer i flere byer i Frankrig for tredje nat i træk. Over 660 personer er ifølge det franske indenrigsministerium blevet anholdt under den seneste aften- og natsuroligheder, og 249 betjente kom til skade. Demonstrationerne kommer efter, at det franske politi i tirsdags skød og dræbte en 17-årig dreng med nordafrikanske rødder. Journaliststuderende Rasmus Emil Bertelsen fulgte optøjerne i Marseille, Frankrigs anden største by. Han fortæller, hvordan hundredvis af særligt unge mænd var på gaden i løbet af aftenen. Der er sådan et sammenstød i et ret stort kryds, igen meget centralt i Marseille, hvor man har politiet, der kommer fra en af de 4 gader, og så har man altså hundredvis af demonstranter, der kommer fra de andre. Politiet bruger tåregas, demonstranterne de bruger sten, demonstranterne bruger flasker, demonstranterne bruger fyrværkeri, alt sammen rettet mod politiet. Rasmus Emil Bertelsen fortæller, hvordan demonstranterne brugte el-løbehjul til at barrikadere sig mod politiet. Hvor igen store drenge, unge mænd, tager dem og slipper dem ud midt på en gade, og simpelthen starter bål med de her elektriske løbehjul, som giver en forfærdelig sort røg. Og det er drabet på den 17-årige, der har fået demonstranterne på gaden, siger Rasmus Emil Bertelsen, der blandt andet har talt med en ung kvinde til demonstrationen. Hun er normalt ikke på gaden, men lige præcis grundet det her, fordi det handler om en dreng, så har hun valgt at sige, at hun vil også gå på gaden og vise sin utilfredshed. Og de her uroligheder i Frankrig skriver sig ind i en historie af store voldelige konflikter mellem politiet og minoritetsgrupper.